Hej sammen og velkommen til min kanal. I dag tænker jeg, at det er på tide at lave en lidt speciel Ask Me. Jeg har taget et billede og lagt ud på Instagram, og så har jeg bedt folk om at stille de vildeste, mærkeligste spørgsmål. Og så bagefter så kommer spørgsmål fra Snapchat. Og nu skal jeg lige finde mit billede. Og jeg ved, jeg nævner ikke navne på Instagram, for det der ved jeg ikke, om folk vil have. Så er der en, der har sendt rimelig mange spørgsmål, så jeg synes bare, vi skulle komme i gang. Ryger du? Nej, det gør jeg ikke. På en skala fra 1 til 100, hvor meget elsker du så din kæreste? 100. Synes du, du er noget specielt? Nej, det synes jeg ikke. Har du lyst til at have en kæreste? Jeg har en kæreste. Har du nogensinde stukket en ned? Nej. Synes du selv, du er grim? Jeg synes ikke, jeg er pæn, og jeg synes heller ikke, jeg er grim. Så det er sådan midt imellem. Føler du, du bliver mobbet? Nej. Kan du meget engelsk? Nej, jeg kan meget lidt. Hvorfor ser du tegnefilm? Oliver og jeg ser tegnefilm, fordi vi synes, det er hyggeligt at slappe af til, og det giver barndomsminder. Er der mange folk, der hader dig? Det ved jeg ikke, men jeg har i hvert fald fået en del haters på det seneste. Så er der en anden en, der har spurgt, kan jeg lide slik? Ja, det kan jeg godt. Hvad hedder du til mellemnavn? Jeg hedder Irene. Hvad vejer jeg? Jeg vejer 57. Så har vi lidt underlige kommentarer igen. Har du prøvet at være anholdt af politiet? Nej. Hvordan vil du beskrive Oliver? Jamen, Oliver han er sjov, han er fjollet, han er smuk, han er dejlig, han er vidunderlig. Han er bare en person for mig. Hvis du var lesbisk, hvilken kendis ville du så være kærester med? Hilary Duff. Hende synes jeg er meget køn. Hvad er dit drømmejob? Jamen, jeg tror måske, jeg godt vil arbejde med mad igen. Hvor gammel var du, da du fik dit første menstruation? Så var jeg, hvor gammel havde jeg været? Jeg tror, jeg var 10. Jeg har også lavet en video omkring menstruation. Hvordan er din og Olivers økonomi pt? Jamen, vi har faktisk en ret god økonomi. Vi har også råd til at tage ud og spise en gang imellem, og tage og spise sushi og sådan noget, og også hygge os samtidig, så vores økonomi er faktisk meget god. Ved du, hvem Kelly Jenner er? Jeg ved godt, hvem hun er. Jeg kan bare ikke lige helt pt. Huske, hvad hun laver. Hvilken kendt synes du er lækker? Jeg ved ikke, om vi snakker om kvinde eller mand, men der er mange, synes jeg. Er Oliver en god kæreste? Ja, det er han. Hvad er dit største ønske? Mit største ønske? Det er nok at få en tatovering igen. Har du prøvet at være gravid og så tage en abort? Nej, jeg har ikke været gravid og taget en abort. Hvornår vil du gerne have et barn? Jeg vil gerne have et barn nu, men Oliver og jeg snakker om, at det skal vi gøre, når han bliver udlært i år 2018. Hvad synes du om udlændinge? Hvis de opfører sig ordentligt og kan finde ud af at være her i Danmark, så synes jeg, det er fint, de er her, men ellers så synes jeg bare, at de skal skrubbe tilbage, hvor de kom fra. Hvem er din yndlingsdansk YouTuber og hvorfor? Jeg kan godt lide Christine Slot og Anne Jensen og Julia Sofia. Og jeg synes, de er sådan nogle hyggelige personer, og man bliver glad af at se deres videoer. Kan du lide Justin Bieber? Jeg kan lide nogle af hans tidligere sange. Synes du, Justin Bieber er lækker? Nej, det synes jeg ikke. Hvilken kendt mand synes du er lækker?
Brad Pitt. Synes du, at din kæreste er lækker? Ja. Tror du, at du vil blive en god mor? Det håber jeg da. Vil du gerne have børn med Oliver? Ja. Din mening om bandet One Direction? One Direction. Hold nu fest. Findes de stadig egentlig? Min mening? Jamen, bandet, det var et fint. Bandet er et godt band. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg mere skal sige om dem. Hvad er din favoritslik? Jamen, jeg er vild med chokolade. Hvad er din stil? Altså, hvem ser du op til stilmæssigt? Jamen, jeg ser ikke op til noget. Mit stil, det er, jeg godt kan lide at gå i genbrug, og jeg tager gerne imod tøj, så det er bare sådan, ja. Har du lavet et nytårsforsæt? Hvis ja, hvilken? Jeg har faktisk lavet en liste, en lang liste, som jeg lige har filmet. Så det kommer. Den vil jeg selvfølgelig skrive ned i beskrivelsesboksen, så kan I tjekke min video ud. Kan du lide Louis fra 1D? Jeg har ingen idé om, hvad det hedder, de forskellige kendte fra det bands. Hvad er den sødeste ting, en af dine følgere har gjort, sagt eller skrevet? Jamen altså, det er jo svært, fordi jeg får tit søde beskeder fra Instagram og fra Snapchat, og jeg elsker hver eneste ting, I skriver til mig, så det er svært at vælge den sødeste. Nævn tre følgere, der har gjort dig glad i dag. Pas. Har du haft et dyr før? Ja, jeg har haft en hund, der hed Pika. Hvad er det dummeste, du har gjort? Det dummeste? Det var nok at prøve at være luder. Jeg var sammen med chefen over for sådan et luderbureau. Hvad laver du i din hverdag ud over YouTube? Jeg arbejder på en fabrik, hvor jeg pakker tastaturer. Hvornår blev du sidst flov? Det kan jeg så ikke huske. Har jeg overhovedet været flov før? Det kan jeg ikke huske. Hvad er dit bedste barndomsminde? Barndomsminde? Jamen, det var, hvor at mig og min barndomsven Kasper lærte at slås på en seng. Tænker du over, hvad andre synes og tror om dig? Næh. Hvad vil du helst? At du var en kæmpe stor YouTuber, eller at Oliver var en stor sanger og musiker? Jamen, så var det, at Oliver han var stor sanger, og han elsker at synge. Vil du helst være en kendt blogger, YouTuber eller Instagram, og hvorfor? Åh, den var svær at vælge mellem. Enten blogger eller Instagram, og hvorfor? Fordi så kan jeg skrive om mine følelser, og uden at folk kan rave ned på mig. Visionen gik under i morgen. Hvordan vil du så bruge din sidste dag? Jamen, så skulle jeg nyde dagen sammen med Oliver og se masser af film og gå en tur ved Kronborg. Har du nogensinde overvejet, om din kæreste er der utro nu, når han arbejder så meget? Lad være med at skrive arbejder så meget, fordi han arbejder meget. Og Oliver kunne aldrig nogensinde være mig utro. Det har mig og Oliver snakket om, hvor folk har skrevet til mig på Snapchat, at Oliver er mig utro. Og det kunne han aldrig nogensinde finde på. Hvad er dit yndlingsdyr? Det er enten hund eller kat. Din mening om abort? Jamen, jeg har det fint nok med, at man vælger at få en abort, hvis der er en god grund til det. Hvis barnet eventuelt er dødt, så synes jeg, det er okay at få en abort. Men ellers så synes jeg, at så skulle man have tænkt sig om, hvis det var, at man fik en abort, fordi man var sammen med en inden for tidlig alder. Elsker Oliver dig? Ja. Så har vi stadig lidt spørgsmål fra Instagram. Låser og lukker I døren, når I tisser på toilettet? Vi kan ikke låse, men ja, vi lukker døren. Har du nogensinde gjort noget ulovligt? Nej. Og nu tænker jeg, at det er på tide, at vi kigger på Snapchat, og jeg kan allerede se, at folk
er meget vild med at spørge mig om nogle ting, så vi går bare i gang. Hvad er din største drøm til Ask Me? Der er flere, kan jeg se. Hvordan var dit første kys? Vil du være sammen med Oliver for altid? Min største drøm, det er nok at lave mad igen. Hvordan var mit første kys? Det kan jeg faktisk ikke huske. Det var nok den periode, hvor jeg helst vil glemme det, der skete i Niveau. Jeg har oplevet mange ting i Niveau. Det var sikkert den dag, jeg havde sex første gang, og det var en meget ubehagelig episode. Og så hun spurgte, om jeg vil komme sammen med Oliver for altid. Og ja, det vil jeg gerne. Bliver du nogensinde godkendt på gaden? Jeg håber, I kan se beskeden. Jeg ved ikke, hvordan I kan gøre, så I kan se den. Men vi prøver sådan her. Bliver du nogensinde godkendt på gaden? Ikke længere faktisk, men jeg har gjort på et tidspunkt. Hvordan er dit forhold mellem dig og dine fans? Jamen, jeg håber da, det er et godt forhold. Jeg ved ikke rigtigt, hvordan jeg skal forklare, hvad jeg skal sige om den. Jeg svarer folk på Snapchat, og jeg håber da, det er et godt forhold. Så har vi en video. Hvordan jeg har det ved, at folk hater på mig og Oliver. De har et problem, siden de hater på mig. Fordi jeg er faktisk ligeglad. Jeg skriver ned i et papir, og så kan jeg lave en haters video. Fordi jeg har det sådan, så jeg får et liv og lad være med hate på mig. Fordi det er dem, der har et problem. Hvad er din største frygt? Og min største frygt, det er, at Oliver han slår op. Hvis du havde jordens opmærksomhed i 5 minutter, hvad havde du så sagt? Det var da et sjovt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg elsker Oliver. Ej, det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Hvad er din yndlingssang? Og jeg har ikke sådan en decideret yndlingssang faktisk. Hold nu fest, hun har sendt mange. Hvor mange kærester har du haft ud over Oliver? 5 eller 6, tror jeg. Nævn 3 gode ting. Hvad var det, du faldt for Oliver? Og hvad er dine 3 dårligste vaner? De 3 gode ting med Oliver, det er, at han er så opmærksom, når jeg har det dårligt, for eksempel. Han er dejlig, og han er sjov. Hvad var det, jeg faldt for Oliver? Det tror jeg var hans lyse hår og hans blå øjne. Og hvad er mine 3 dårligste vaner? Det er, at jeg roder meget. Jeg bliver hurtigt sur over ingenting. Og den sidste, det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg ikke. Så har vi en tekst. Din pinligste oplevelse. Ej, hvor er det svært at vise det her, synes jeg. Min pinligste oplevelse. Pinligste? Jeg kan ikke komme på nogen lige pt. Pinligste? Det tror jeg ikke, jeg har. Hvilken størrelse sko bruger du, og hvad er din yndlingssko? PSL. Mega fan. Jeg bruger størrelse 37 i sko, og jeg har rigtig mange yndlingssko, så det kunne være på et tidspunkt, hvis I er interesseret, at jeg laver en skosamling, så I må meget gerne like videoen, hvis I kunne tænke jer det. Kunne du tænke dig flere tatoveringer? Har dig og din søsken samme far? Hvad vil du godt arbejde med, da du var yngre? Vil du have en ny tatovering, og hvad skal det være? Jeg kunne godt tænke mig flere tatoveringer. Og mig og mine søskende, vi har ikke samme far. Der er faktisk 3 fædre. Og hvad vil jeg gerne arbejde med, da jeg var yngre? Der tror jeg gerne vil være noget gardner.
Og jeg vil gerne have en tatovering, noget med, når vi får et barn, så skal der hendes, så skal barnets navn eller fødselsdato på. En video. Mit yndlingstøjmærke, det er H&M. Jeg synes, de har sådan noget fedt tøj. Og ja, jeg har prøvet at ryge hash. Det var en tur i Sverige, da vi stod på ski på min specielle skole. Hvor der var en, der røg hash, hvor vi var fem, der var oppe og stod på ski. Og så skulle vi alle sammen lige prøve at ryge. Så ja, jeg har prøvet at ryge hash. Jeg undskylder lidt for, at der lige pludselig kom noget sjovt farve her, men jeg har tændt lyset, fordi jeg synes, det er ved at blive mørkt, og jeg tænker, at jeg lige tager et spørgsmål mere, og så vil jeg slutte den her video, fordi nu synes jeg, det er ved at blive for mørkt til at filme. Der var en, der har spurgt, hvad er det værste i et forhold til kys? Og jeg forstår ikke helt spørgsmålet, tror jeg. Så den må jeg melde pas til. Jeg tror, hun mener, at hvad har jeg oplevet ved et kys, som har været forfærdeligt. Og jeg tror, det var i starten, da jeg begyndte at have en kæreste, så begyndte vi at snave, og det var helt... Jeg tænkte, hvad er det her for noget? Det var jeg ikke helt vild med, men det var også lidt det, jeg kunne komme i tanker. Jeg håber, I kunne lide den her specielt Asmi, og jeg ved ikke, om jeg så gør det her en gang imellem, eller hvad, men det finder jeg lige ud af. Så må jeg have det rigtig godt, og så ses jeg selvfølgelig snart igen. Hej hej!